Jeg havde et kursus her på DTU, som hedder Life Cycle Assessment, hvor mit projekt det var, at vi skulle analysere et affaldssystem i Indien, hvor det var lavet til, at man skulle brænde det bløde plast. Og jeg synes, der var mange udfordringer ved det projekt, så jeg tog 3 måneder til Indien og var dernede, og så fandt jeg ud af, at det kunne være meget mere interessant, hvis at man faktisk fandt noget at bruge plasten til. Lige så snart du giver plastik en værdi, så kan den blive jo nærmest indsamlet af sig selv. I samarbejde med Inuit, som er den NGO, jeg har startet projektet op sammen med, der skal vi ned og have lavet nogle prototyper i Indien, hvor vi blandt andet får lavet en solgrill, og hvor vi så prøver at få lavet nogle prototyper af glossen. Og så på det lange sigt skal vi så i gang med at have lavet et hus. Allerede har jeg fået meget anerkendelse af mit projekt, og jeg tror måske, jeg selv tror lidt mere på det. 126. Det er fedt. Det er virkelig, det var lidt en overraskelse, vil jeg sige. Jeg ved godt, at jeg har fået lidt opmærksomhed inden og sådan noget, men at jeg havde slet ikke turde tro på det. Så det var virkelig sjovt.